Vi udstiller med en anden type 3D-printer end den man ser herovre. Det hedder en Delta-printer, og forskellen er den måde akserne fungerer på. Så vi har nogle forskellige fordele. En af dem er, at den er meget, meget hurtig i forhold til de andre. Det er simpelthen fordi, vi har meget lidt vægt, vi skal flytte. Så vi kan gøre sådan nogle ting her. Det næste fordel, at den kan lave automatisk bed leveling, som det hedder, hvor den simpelthen går ned og måler hvordan overfladen er her. Og det gør, at den kan selv korrigere for, hvis der er nogle ujævnheder. Lige nu der er den gang med at printe et billede. Hvis man har gjort det, vi tager et almindeligt billede og lægger ind i en computer, og så genererer en fil over. Og så her, der er den ikke særlig pæn. Hvis man så holder op mod lyset. Der er alt lige fra robotarme til motorblokke til elefanter. Det er stort set kun fantasien, der sætter grænser. Det her det er Quad Shop Workshop, og det er for unge, der er interesseret i elektronik. Og det går sådan set ud på, at man selv designer sin egen figur og krop til sin helikopter. Og teknologien og alt sådan noget, der ligger indvendigt, det skal vi ikke ind og pille alt for meget ved, andet end at sætte det op. Men det er jo sådan set for at give børn indblikket i, hvad de kan bruge den her teknologi til. Fordi at man kan gå ind og lave helt unikke designs på dem her. Og så er det en dejlig billig hobby. Et par lysestager i sandstøbning. Så her om lidt, jeg har 2 lysestager liggende herinde i. Så om lidt, der vil jeg skille den her, tage dem ud, skære indløb i det her sand her. Det kan man bare gøre med en kniv. Så vil jeg samle det hele igen. Sætte en stor vægt ovenpå her, så vi er sikre på, at den bliver, hvor den er. Så vil jeg starte med et lille fine anlæg her. Og den kan lige præcis nå at lave nok til, at jeg kan støbe en enkelt af den her gang på en opsmeltning. Så skulle det gerne blive sådan en herude af. Booty bounce.